Hej, og velkommen til Randstyrlykken 113. Vi vil gerne præsentere en ejendom, som er meget ideel for førstegangsbyggere. Ejendommen den er på 138 kvadratmeter. På første sal der er der fire gode værelser, et badeværelse. I stueplan der er der en vinkelstue, et gæstetoilet, et fint lyst køkken fra 2006 og så et bryllups. Og så en overskuelig have, men det kigger vi nærmere på lidt senere. Ejendommen den er rigtig godt beliggende i form af, at der er kort afstand både til børnehave, skole, kor, idræt og kulturcenter. På den anden side af Rokersvej har man Hole Skov, og så er der tæt afstand til motorvejen. Kor bruger vi rigtig meget, fordi de har nogle fantastiske stisystemer. Så uanset hvor du skal hen i kor, så kan du altså komme under de trafikerede veje, så du kan trygt lade dine børn cykle rundt i byen. Lad os prøve at gå ind og kigge lidt nærmere på boligen. Der har man en lækker overdækket terrasse, så man kan forlænge en sommeraften. Haven den er meget nem og overskuelig, og man kan altid sætte sit eget præg med nogle højbede, men den vender faktisk fuldstændig mod syd. Så vil sige, at man har solen her hele dagen. En grund mere til, at den er meget oplagt for førstegangskøbere, der enten har børn eller har børn i tankerne, er, at her på den anden side af hækken, der er faktisk en rigtig fin legeplads, så man egentlig selv kan sende dem over på legepladsen. Så er du førstegangskøber og leder efter en rigtig ejendom til dig og din familie eller kommende familie, så ring til os i dag på 63 16 01 01 og 3 for tab. Vi ses.